Ja, jeg optager den her, og vi spiller igen One in the Chamber. Jeg har stadig Ghoster med, og jeg får sikkert røv den her gang. Men det er også blevet lidt mere intenst, når vi er blevet 4 mennesker, ikke? Vi ved ikke, det er nogle af Gustafs venner, vi spiller med. Så altså, jeg kender ikke de 2 andre mennesker. Ah, okay, ham den er. Var det ham der Kesova King? Ja, okay. Nu bliver vi 5. For helvede. Læg dig. Nej, jeg knifede for sent. Nej, slår for tidligt. Double kill. Jeg har 3 skud. Hvis jeg så bare kunne ramme. Ham der Kesova King, han er ikke engang, han laver ikke noget, han står bare stille. Han giver mig bare gratis kills. Ikke fordi han er mod det, men nej, men det var heller ikke ham, jeg dræbte der. Man ved heller aldrig, hvem det er, man dræber, fordi at nogle gange så ligger ham der Nikolaj altså også bare og koger røv. Du skal ikke være så mange kills foran mig, Gustav, det er ikke fedt. Nej, det gik ikke. Jeg har lige dræbt ham der Nikolaj, så han ikke kan... Hvordan fanden kan du have kun være død en gang? Fordi jeg trupler lige nu. Nej, Gustav. For fanden. Ja, men alligevel, jeg død hvad? 7 gange? Oh shit. Ja. Oh shit, nope. Nej, jeg begyndte at knife for tidligt. Ej, jeg sutter så meget røven. Oh shit, jeg har kun 1 liv. Jeg er død. Habibi. Okay, hvor fuck er I hen? Jeg skal bare nakke ham en gang. Godt så gås. Han ligger. Er det dig eller ham, der bare ligger? Jeg ligger nede nu. Nu rejser jeg mig op. Okay. Jeg ved ikke engang, hvem det her er. Nu laver vi skills. Jeg er død 6 gange. Okay, jeg har rimelig meget til overs. Jo. Aldrig fik lige nu. Nå. Ej. Nå, okay. Ja, det skulle meget godt. Skal vi lige tage en til? Det gik ikke så godt. Roligt, det behøver hele verden jo ikke at vide det. Og jeg nakkede kun ham der, ham der, der stod helt stille, ham der Canon Blah, et eller andet ting. Ham nakkede jeg kun 2 gange. Ja. Og jeg går så bare lige så du ved det, så optager jeg stadig. Ja, det ved jeg godt. Nå. Sidder du med din Playstation sådan lige ude for mit vindue, bare kigger ind? Nej, men du sagde det nemlig. Du sagde bare,
Ah, okay, ja. Ja, selvfølgelig. Jeg kan mærke, der bliver lavet first herovre hos mig. Nej. Åh. Fuck ham der, han lifer. Han knifer. Han lifer. Ej, hvor. Nu går det bare ikke lort for mig. Jeg tror bare, det var en heldig runde. Long shot. Det går rimelig godt for mig. Jeg er ikke død endnu. Er du ikke død endnu? Nej, jeg er ikke død endnu. Det skal jeg nu tage. Jeg er død. Ja. Oh shit. Hey, det er en del af spillet, okay? Ej. God damn it, Timmy. I er bare alle sammen derovre i sådan en kæmpe klub. Wow. Gå, stop for fanden. Ja, når jeg står sådan og koncentrerer mig om en person, så... Oh shit. Jeg er død 5 gange nu. Og der er en, der har fået flere kills end mig. Det er ham der Kasova King. Eller han har fået lige så meget. Røg du ud? Nej, det var en. Der var en, der gik ud. Det var ham der, Nikolaj. Det er mig, der er i midten. Jeg står bag den der jeep. Jamen, jeg har sgu ikke flere skud tilbage. Ej. Nej, der er stadig 3 tilbage. Og jeg er 1 bagud i kills. Ja. Nej. For fanden. For fanden, jamen. Jamen. Gibbe. Gibbe. Er han... Ja, jeg er stadig i midten. Jeg synes hele tiden, jeg ender med at være den person, der er i midten. Wow. Jeg ved ikke hvad det. Jeg ved ikke lige hvad det lige var, men det var sgu meget godt. Ja, det er sådan man owner folk i MB3. Bare lige hvis folk sådan behøvede en Skal vi lige tage en til? Bare lige for... Ja. Ham der fra Sydafrika, eller hvad han hed. Nå, nu gik han ud, ham der Kosovo King eller sådan noget. Okay, så bliver det sådan.
Nej, vi er stadig 3. Hvad? Vi er kun 3. Ham den anden, han levede også. Ja, Nikolaj, han kigger også. Ja. Er det Nikolaj, du kender, eller er det bare Nikolaj? Det er faktisk Nikolaj. Nå, okay, jeg troede måske, det var en anden. Der er sgu så mange mennesker. Nej, jeg spurgte ham bare venner, fordi han var dansker. Au. Jeg Og sky... ham den anden, han spurgte mig om venner, ham der... Ham der er... Ludak. For helvede, Gustav. Godt skud. Det synes jeg var rigtig godt skud. Sgu ikke mit. Ordentligt. Skal vi se her? Gustav, du skal... Kraftedeme ikke hoppe over min skud. Du skyder efter fod, eller Nej, hvad? men jeg gik efter din mave, og så hoppede du kraftedeme over mit skud. Det var sådan... jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Det var fucking ninja. Ninja skills. Kalder mig også ninja goose. Nej, det gør jeg ikke. Det er ninja-gåsen. Nej, hallo. Det er dig, der lige skal sige nej, mand. Det er ikke andet end det. Det er ikke godhed. Det er det. De fleste gange er det faktisk bare held. Ja, held. Det er ikke fordi, jeg ramte dårligt der. Ej, Sådan. jeg ved ikke hvorfor, men jeg skal altid lige være sikker på, at jeg rammer, men så rammer jeg alligevel ikke. Jeg ville ønske, man kunne knife igennem det der. Oh shit. Jøden er helt badulje. Shit. Ej, jeg tror ikke engang, jeg kan nå at indhente dig med point. Jeg ved ikke engang, hvad det står. Jeg tager ikke kigge, please. Jeg er bare bange for, at jeg dør. Ej, puha. Nej. Jeg er død 7 gange. Shit. Det er sgu ikke så godt. Nej, det er noget lort. Men du har fået rimelig mange kills. Nej. Ja, du har fået 9. Nej, det mener du ikke. Hvis jeg bliver dræbt en gang til, så dør jeg. Og jeg er fuldstændig done med det. Så er du dungeon. Dungeon. Ja, det er rigtigt. Hvor har vi det? Kom her, Nej. Hvor er du tof. Okay, man ved det. Jeg gemmer mig herinde, hvor du døde. Eller sådan cirka, hvor du døde, for jeg har ikke flere skud tilbage. Hvor er det dig, der hopper liggende? Oh shit. Ej, han har kraftet mig også 9 kills. Det er ikke så godt. Nej. Men se på den lyse side, du skal kun dræbe ham. 3 gange. 2 gange. Vi er døde lige mange gange. 3 gange. Shit. Godt altså. Oh nej, hvorfor kravlede han op? Det var ikke det, jeg ville. Det var på ingen måde det, jeg ville. Er det roligt, Tom? Du har ikke skudt, vel? Nej, jeg har sgu da ikke skudt endnu. Men jeg troede lige, du prøvede at hoppe ind over ind over hegnet og så skyde. Han tager op, Hjalte. Jeg kan sgu ikke se ham. Han ligger lige på... Ja, han ligger der ved kassen. Nej, oh shit. Du hjælper det. Ej, Hvordan døde du ikke af hans skud? det ved jeg ikke, men jeg sad sådan fast i kanonen. Nå, Jeg sad sådan fast mellem løbet og selve tanken. Det var ikke så godt. det var nok lidt smart. Hvordan kunne han nå at nakke flere end mig? Fordi han ownede mig rimelig hårdt. Ja, ret fed. Okay, jeg føler for, at vi skal tage en til, fordi det der, det er ikke okay. Det er ikke sådan, man stopper en video, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, du kan stoppe med, at du vinder måske. Ja, så kommer de til at sidde her i et godt stykke tid. Det bliver bare en video. Ja, ja. Men jeg har også optog en af dem. Er du vandt en, jeg vandt en, og så er vi bare tabt 2. Det er fordi, jeg bare owner ham den ene. Nej,
Ej. Oh shit, nope. Gå i stavn, nu holder... Fuck nu af. Jeg kan ikke ramme. Oh shit, jeg er skæv. Double kill. Woo! Det var ikke et double kill, men... Oh shit. Du falder ikke for mine hop. Nej, det skete ikke det der. Get wrecked. Ej, shit. Okay, jeg skal bare dræbe ham 2 gange. Jeg kan ikke lide, at han bare står og venter på mig. Nej, det er sådan lidt klart. Det er ikke fedt. Nå, han løber op i kuglen. Oh shit, nej, det er mig. Nå, det er dig. Hvorfor ramte du ham ikke? Fordi jeg har det værste aim. Nej. Nej. Ja. Okay, det kunne jeg ikke ramme. Jeg lå midt i planten, vidste ikke, hvad fuck jeg ville ramme. Nej, men altså, hvis jeg havde fået ham, så ville det skulle have været meget godt, ikke? Nej, hvorfor fuck prøvede jeg at lægge mig ned? Så kør ham ned. Nej. Jeg vandt stadig, men altså, det gik ikke så godt. Det gik godt sådan i midten, eller hvad fuck man skal sige. Men ja, men jeg bliver også nødt til at stoppe nu, fordi jeg skal over spise middag hos min nabo nu, så. Vi ses i næste video, og ja, vi ses.